Hej og velkommen til NoDent. Vi vil i dag lave en montagevideo af et NoDent beslag, så du har lidt nemmere ved at regne den ud. Vi monterer i dag en NoDent Universal, som passer typisk på mindre trailer. Havetrailer, hobbytrailer, og det kan være mærker med Brandrup, Variant, Steme, Easy og hvad de ellers hedder. Der er mange små trailere. Det der er afgørende for, om den passer på din trailer, er egentlig koblingstrækket, om det er det vi kalder en 50 mm eller en 60 mm. Og det er egentlig selve bredden på trækstangen. Beslaget her er selvfølgelig udviklet sådan, at den passer på begge typer. Så har du en, der er 50 mm, passer den, og har du en, der er 60 mm, så passer den også. Vi ser lige, hvad der er i kassen, og så går vi i gang med montagen. Når du får dit NoDent beslag, om det er et universal, eller det er til alko, eller det er til hobby, så er det det med i kassen, du skal bruge. I det tilfælde her er det selvfølgelig beslaget. Det er 2 nye låsemøtrikker. Der skal nye låsemøtrikker på. Værktøjet du skal bruge. Der findes også meget universal værktøj. Jeg har selvfølgelig bare valgt en skraldnøgle med en 17'er top på og en 17'er stjerne gaffelnøgle. Du kan også vælge at bruge noget andet. Jeg har valgt det her. Den forreste bolt på trækket, den skal vi ligesom have løsnet helt. Vi skal have møtrikken helt af den. Så det starter vi med. Væk med den gamle møtrik. Den skal vi ikke bruge mere. Så er bolten løs. Så løsner vi den bagerste. Den løsner vi cirka halvt. Sådan. På den her trailer, der sidder sådan en forstærkningsbeslag, og det er her, hvor vi skal have NoDenten sat ind imellem. Så den skal vi lige have banket løs. Sådan. Du løfter bolten op. Lige netop så meget, at du kan få NoDent beslaget ind imellem her. Og så er det bare ned med bolden igen. Op med de forskellige beslag her. På med møtrikken. Den forreste bold, den spænder du sådan næsten til, så du kan justere lidt på den her stadigvæk. Det er cirka her. Så tager du den bagerst møtrik helt af. Grunden til, at jeg ikke tager begge to af med det samme, det er, at så står du ligesom med en kobling og en beslag og en forstærkning og en støttefod og sådan lidt. Og det kan godt være lidt svært at håndtere det hele på en gang, så derfor gør man det ligesom i 2 step. Så er den sådan spændt løs til. Det der er vigtigt nu, det er, at vi skal have pladen rykket så langt tilbage eller frem, så din kobling eller kuglen lige præcis kan komme op i koblingen. Og det er selvfølgelig det, der er smart ved den. Det er, at enten når du bakker til din trailer, så rammer din kugle på sådan en her, og du får ikke de grimme ridser ind i kofangeren.
Det kan også for eksempel være, når du vil trække din trailer hen, når du har fået lidt haveaffald på den. Hjulet kører lige over en sten eller et eller andet, og så bumser den lige det sidste stykke, selvom jeg godt ved, du passede på alt, hvad du kunne. Men den her, den er justeret på plads nu. Sidder, hvor den skal sidde, og så spænder vi begge boltene færdigt. Så er no-dent-beslaget monteret, og jeg tror godt, jeg kan sige uden at lyve, at det vil alle hobby, mænd og damer, sagtens kunne finde ud af. Held og lykke med projektet.